Hvad skal man mene om kønsopdelt svømning? Er det vigtigt at gå op i, eller kan det være sådan lidt lige meget? Lad os prøve at se på det. Integrationsministeren Kaare Dybvad Bek, han har valgt at gå ind i en sag om kønsopdelt svømning. Der er nemlig en undersøgelse, der viser, at minimum 12 kommuner har kønsopdelt svømning, og det vil integrationsministeren have lavet om på. Han finder det ganske enkelt udansk. Ifølge en artikel på TV2, så har Udlændinge- og Integrationsministeriet lavet en rundspørge til samtlige 48 kommuner. Der er så 92 kommuner, der har valgt at svare på det, og ud af dem så har 12 svaret, at der tilbydes kønsopdelt svømning i kommunens svømmeanlæg. Og her skal jeg øvrigt bemærke, at artiklen godt kan virke en anelse rodet i forhold til, om det nu er 11 eller 12 kommuner. Men det har simpelthen noget at gøre med en lille detalje, nemlig det, at der er én kommune, som selv tilbyder kønsopdelt svømning, mens de resterende kommuner de bare har foreninger, der tilbyder kønsopdelt svømning. Så det er altså sådan en teknisk forskel. Men uanset hvad, så har Kaare Bek på baggrund af undersøgelsen, så har han valgt at skrive til de 12 kommuner med en kraftig opfordring til at få den her praksis standset. Og her kan man måske sige, er det ikke bare noget pjat? Har det virkelig så stor betydning, om der nu findes kønsopdelt svømning eller ej? Er der ikke vigtigere ting at tage fat i? Og det er nok ikke helt så enkelt at svare på. Sagen er jo, at kønsopdeling kan være udmærket i visse tilfælde. Det giver fx god mening, hvis man til seksualundervisningen i folkeskolen har lektioner, hvor piger og drenge sidder hver for sig. Ganske enkelt fordi især pigerne har gavn af at kunne tale om de mere intime ting, uden drengene de lytter med. Det giver også ganske god mening, hvis man giver både drenge og piger mulighed for at have et forum, hvor det andet køn ikke er til stede, og hvor piger kan lære at være kvinder, og drenge kan lære at være mænd. Men der siger, måske trænger vi til sådan nogle rum i det her samfund, vi har, som er blevet så vanvittigt feminiseret. Men der er altså også nogle situationer, hvor kønsopdeling er en rigtig dårlig idé. For eksempel så er det en ret dårlig idé med arbejdspladser, hvor der nærmest kun er kvinder eller kun er mænd. Enhver, der har prøvet at være på sådan en arbejdsplads, hvor det store flertal af kolleger har det samme køn, de ved, at det er en rigtig dårlig idé. På en typisk kvindearbejdsplads, der vil det som regel være konstant uro, magtkamp, sladder og fokus på alt det ligegyldige. På en rigtig mandearbejdsplads, ja, der vil der typisk være et ret fastlåst hierarki, en usund konkurrence, mangel på selvindsigt, og der vil også typisk være en hård og uforsonlig tone og omgang, især i forhold til dem, der er lidt anderledes end flertallet. Så, kønsopdeling kan altså både være godt eller skidt, afhængig af situationen. Og hvad er så det, der er afgørende for, om det er en god eller en dårlig idé? Ja, det må jo på en eller anden måde være, hvad det leder til, eller hvad grundlaget er. Altså, hvis kønsopdelingen leder til noget, der gavner, så kunne det godt være en god idé. Hvis kønsopdelingen derimod leder til noget, der skader, ja, så er det generelt en dårlig idé. Og det er måske lige præcis her, sagens kerne er, for hvad er det, der driver kønsopdeling til svømning? Altså, hvad er formålet med kønsopdelingen? Den konservative borgmester i Kolding, Knud Erik Langhoff, han mener, at kønsopdelt svømning er helt naturlig, for vi har jo også kønsopdeling andre steder. Det svarer jo egentlig til, at vi har kvindehåndbold og herrefodbold, og vi har i mange, mange andre forbindelser kønsopdelt holdsport, så jeg kan ikke se den helt store forskel, siger han i en artikel på DR.dk. Men borgmester Langhoff, måske er der lige en enkelt lille detalje, som du har overset her. Fordi i rundspørgen, der er kønsopdelt svømning ret veldefineret. Nemlig som en situation, hvor der tilbydes svømning til personer af samme køn, og hvor det modsatte køn ikke må deltage eller overvære aktiviteten. Så kønsopdelt svømning, det er altså ikke kun, at piger, kvinder eller drenge, mænd er på hvert sit hold. Næh, kønsopdelt svømning, det er, når det andet køn slet ikke må være til stede,
For eksempel, hvis nu en far ikke må være til stede i svømmehallen, mens hans datter svømmer, eller en mor ikke må være til stede i hallen, når hendes søn svømmer. Ja, og det sidste nævnte, det er jo sådan set mest en tænkt situation, for vi ved jo godt, at det som regel ikke er her, den ligger. Det er jo typisk hold for piger og kvinder, der taler om, ikke drenge eller mænd. Som nu for eksempel i Lystrup Svømning, som ligger i Aarhus Kommune. Formanden for foreningen, Camille Jørgensen, mener, at den kønsopdelte svømning er helt i tråd med de danske værdier, for det gør, at vi får en række kvinder ud af stuerne og ind i foreningslivet. Det gør, at vi også får nogle af dem ind som frivillige hjælpere, og lige pludselig så skal deres børn også gå til noget. Jo, Camilla, men der er jo ikke så meget fis ved det, hvis de kvinder, der kommer ind i foreningen, altså fra stuerne og ind i foreningen, hvis de kommer og bliver frivillige hjælpere og tager deres børn med, men så også tager det værdisæt med, som I ved kønsopdelt svømning allerede har blåstemplet. Altså, hvis de her kvinder nu befinder sig rent fysisk i foreningen og i svømmehallen i stedet for ude i stuerne, men fortsat er den holdning, at kvinder skal dække sig til for ikke at friste mænd over evne, ja, så er vi altså ikke kommet et skridt nærmere god integration. De her kvinder, de vil jo stadigvæk fremme den tanke hos deres børn, at kvinder er ansvarlige for mænds seksualitet. De vil stadig bringe den fortælling, at hvis en kvinde bliver voldtaget, ja, så er det sandsynligvis, fordi hun har været udfordret klædt. Faktisk er det endnu værre, for det er ikke bare dårlig integration, nej, det er integration, der er vendt på hovedet. For de her kvinder, der nu bliver en del af foreningslivet, de vil jo netop udbrede de her holdninger blandt de børn, de er frivillige hjælpere for. Både deres egne børn og andres børn. Og da Lystrup Svømning jo helt har begyndelsen at sende det signal, at kønsopdelingen, det er en god idé, ja, så kan man faktisk ikke fortænke de her kvinder i at tro, at Lystrup Svømning går ind for de værdier, der lægger sig grund for kønsopdelingen. Nemlig det, at kvinder er ansvarlige for mænds seksualitet, og derfor skal dække sig til for ikke at friste mænd over evne, og at hvis en kvinde ender med at blive voldtaget, så er det nok hendes egen skyld, fordi hun ikke dækker sig til. Og så er der den her situation med, at en far ikke kan være til stede, mens hans datter svømmer. Den situation, den afviser Camilla Jørgensen, for det er slet ikke sådan, det foregår. Når kvinderne undervises i svømning, må der ikke være mænd i hallen, men svømningen foregår om formiddagen, og Camilla Jørgensen erindrer ikke, at reglen nogensinde har været et problem. Men hov, Camille, hvordan er det nu lige, det fungerer? Altså, hvordan er det, du mener at kunne sige, at det ikke har været et problem? Du kan vel egentlig kun vide, om nogen har henvendt sig og beklaget reglen. Det er næppe i din erindring, det afgøres, om reglen er et problem. Og den regel, den har altid været et problem. Den kvindesvømning, som Camille her henviser til, det er i øvrigt ikke blot kvindesvømning. Næh, det er skam helt bevidst og tydeligt målrettet det, som Lystrup Svømning kalder for etniske kvinder. Og nu ved jeg ikke lige helt, hvordan man så kan være ikke etnisk kvinde, fordi i min optik, så har vi vel alle sammen en eller anden form for etnisk ophav. Når man så læser informationen om selve holdet, ja, så gør det sig altså klart, hvad der menes. Her står der nemlig: målet med holdet er at tilbyde foreningsaktiviteter til kvinder af anden etnisk baggrund. Okay, så det må jo så være kvinder, der ikke er danske. Og her tænker de jo sikkert på amerikanere, kanadier, thailændere, englændere, nordmænd, svenskere, tyskere osv. Og så kommer den vigtige information. I holdtiden bliver der lukket af til svømmehallen, således at der er respekt for, at der ikke er mænd til stede. Så Camilla har jo sådan set ret i, at der ikke er tale om, at en far ikke må se sin datter svømme. Medmindre det jo altså, at du så er 50 år gammel og har en datter på 20. Det overlever far og datter sikkert også. Men det er stadig kønsopdeling, hvor mænd er forment adgang. Og da vi i sagens natur ikke kan se billeder fra etnisk kvindesvømning, det vil jo ligesom stride mod ideen, ja, så kan vi faktisk heller ikke vide, hvor unge kvinderne er. Der kunne sagtens være tale om piger helt ned til 12 år eller 9 år. Vi kan faktisk ikke vide det. Til gengæld så er der noget andet, vi ved, nemlig at der i påsken i år har været et arrangement, som kun er for piger. Nemlig Girls Super Days Pink Water Party,
som alle piger fra årgang 2008 til 2016 kan deltage i. Og en årgang 2008 er så i år 15 eller 16 år gammel, og de yngste de vil jo så være en 7-8 år gamle. Så det er jo ja, det er kun lige et enkelt år eller to tidligere end Aisha, da Mohammed fuldbyrdede sit ægteskab med hende. I beskrivelsen af arrangementet, der står der sådan set ikke direkte, at mænd formenes adgang til svømmehallen, mens der er Girls Super Days Pink Water Party. Men der står, at på Girls Super Days Pink Water Party vil der være rent girl power. Og det kunne godt lyde som om, der ikke må være mænd til stede. Men I ved det ikke. Til gengæld så ved vi, hvilke kommuner, der har den her kønsopdelte svømning. Det er nemlig Ballerup, Brøndby, Fredericia, Haderslev, Kolding, København, Odense, Randers, Roskilde, Aalborg og Aarhus. Og det er sjovt nok også nogle af de kommuner, hvor vi almindeligvis har erfaring for, at der er mange muslimer. Ja, det er nok også bare en tilfældighed. Tilbage til det, jeg spurgte om som noget af det første. Er det virkelig så vigtigt at gå op i den her kønsopdelte svømning? Er det petitesseafdelingen? Er det sådan, kan man sige, at vi egentlig bare ser spøgelser alle vegne? Nej, det mener jeg faktisk ikke, vi gør. Som sagt, så er det jo ikke i sig selv et problem at lave kønsopdeling. Heller ikke, når det gælder svømning. Og der behøver heller ikke i sig selv at være et problem i, at man formener det ene køn adgang til at observere, når der svømmes. Det gør vi jo også i forhold til, ja, det bad, man skal have inden svømning. Der er der jo heller ikke mænd og kvinder til stede i det modsatte køns omklædningsrum. Endnu da. Så det er ikke noget problem. Nej, problemet det er grundlaget for at gøre det. Og grundlaget for kønsopdelt svømning for kvinder af anden etnisk baggrund og lignende formuleringer, det er det grundlag, det finder vi altså i islam. Sura 24:31. Og sig til de troende kvinder, at de også skal holde deres blik sænket og vogte deres kønsdele og ikke vise deres forskønnelse undtagen det, som er synligt af sig selv. Og de skal trække deres hovedslør sammen over deres bryst, og de må ikke vise deres forskønnelse til nogen andre end deres ægtemænd, deres fædre, deres ægtemænds fædre, deres sønner, deres ægtemænds sønner, deres brødre, deres brødres sønner, deres søsters sønner, deres kvinder, deres slaveinder, de mandlige tjenere, som ikke har seksuelt begær, og børn, som endnu ikke forstår sig på kvinders tildækning. Og de må ikke trampe med fødderne, sådan at andre får noget at vide om den forskønnelse, som de skjuler. O, I troende, vend jer i anger til Allah alle sammen, sådan at I må opnå den sikre sejr. Så altså, kvinder skal dække sig til, og ja, de må ikke vise deres forskønnelse for andre end dem, der lige er i husholdningen. Og her skal man særligt mærke til, at der i teksten står, at nogle af dem, de godt må vise sig for, det er mandlige tjenere uden seksuel begær, samt børn, der endnu ikke forstår sig på kvinders tildækning. Det er altså ret tydeligt, at det har noget med mænds seksualitet at gøre. Men det kan vi faktisk læse mere om, for vi kan læse sådan her i Sura 33:59. O profet, sig til dine hustruer, dine døtre og de troende kvinder, at de skal trække deres kåbe om sig. Det der er mere passende, for at de skal kunne genkendes og ikke udsættes for fornærmelser. Allah er tilgivende og mærdig. Dianet oversætter det lidt besynderligt her. Både den klare Koran fra 2015 og også Ellen Hulfs oversættelser fra 2009 bruger formuleringen, så de ikke bliver forulempet. Og det at være forulempet, det er jo noget ganske andet end tilnærmelser. Så altså, de troende kvinder, de skal dække sig til, sådan som man kan genkende dem, så kan man jo se, at de er troende muslimer, og dermed forhindre, at de bliver forulempede. Med andre ord, så er det altså kvindens ansvar at sikre sig mod mandens begær, og ellers så er de altså selv ude om det, hvis de bliver forulempede. Men det er jo voksne kvinder her, ikke sandt? Det er der noget helt andet, når det gælder små piger. Dem kan man da ikke se på som seksuelle objekter, vel? Nej, det burde man ikke kunne. Men i islam har man et begreb, der hedder idda. Og idda, det er en venteperiode. Det er en venteperiode, der træder i kraft, når en mand skiller sig fra sin hustru. Så er der simpelthen en venteperiode, inden hun kan gifte sig med en anden mand. Idda, den begynder altså ved skilsmisse. Og her skal vi altså være opmærksom på, at et ægteskab først for alvor er et ægteskab, når det er blevet
fuldbyrdet, altså når parterne har haft sex med hinanden. Derfor så kan en skilsmisse ikke finde sted, før man har haft sex med sin kone. Af indlysende årsager, de kan jo ikke blive skilt, hvis de aldrig rigtig bliver gift. Så Ida, det er altså kun en venteperiode, der træder i kraft, når en mand har haft sex med sin kone, og så ønsker at skille sig fra hende. Og hvor lang tid var den her venteperiode så? Ja, normalt så er venteperioden 3 gange menstruation. Altså 3 gange menstruation, så ved man, at nu er man kommet forbi den her Ida. Men nu er det jo sådan, at der findes hunkønsvæsener, som ikke har menstruation. Og hvor længe er perioden så? Ja, det finder vi i sur 65.4. Og de er jeres hustruer, som ikke mere venter menstruation, og de, som ikke har menstruation, skulle være i tvivl, deres venteperiode er 3 måneder. Og de gravide kvinder, deres venteperiode, barnets fødsel. Den, som frygter Allah, ham vil Allah gøre det let for. Og igen, så er Dianets oversættelse lidt utydelig, for her skriver de ikke det, der rent faktisk står. Der er en nuance, de ikke har med. Sætningen om de, som ikke har menstruation, har faktisk fra den arabiske tekst en noget mere klar betydning, en klar nuance, nemlig de, som endnu ikke har menstruation. Den betydning har Ellen Wolf fået med i sin oversættelse. De er jeres kvinder, der har opgivet håbet om menstruation, for dem skal deres ventetid være 3 måneder, hvis I nærer nogen tvivl, og ligeledes for dem, der endnu ikke har haft menstruation. Men for gravide er tidsfristen deres nedkomst. Den, der frygter Gud for ham, gør han det let. Så der er altså 3 grupper af kvinder her. Gruppe 1 venter ikke mere for menstruation, de er altså blevet for gamle til det. Gruppe 3, og det er helt bevidst, jeg siger gruppe 3, jeg vender tilbage til gruppe 2 om et øjeblik. Men gruppe 3, det er dem, der er gravide. De får jo ikke menstruation, mens de er gravide. Og så er der altså gruppe 2, og det er her, du skal være opmærksom. For hvad er gruppe 2? Jo, det er såmænd dem, der endnu ikke har haft menstruation. Giv lige dig selv tid til at lade den synke rigtigt ned. Og så kan du så fortælle mig, om du synes, det er en god idé at lave kønsopdelt svømning, sådan at vi fremmer den tanke, at kvinder, der ikke dækker sig til overfor mænd, selv er ude om det, hvis de bliver forulempet. Og at det naturligvis er noget, der også gælder for piger, der endnu ikke har haft menstruation. Velbekomme og velkommen til islam.